Jeg har slået min bold over green og havnet i det her semi-rough, som vi ofte finder omkring greens. Det, der er nøglen for mig nu i det slag her, det er at få sendt bolden op på green, uden at køllen hænger i græsset. Alt for ofte ser vi, at folk slår det her slag, og måske kun kommer et par meter frem, fordi det er så sejt, det her græs, at det simpelthen tager fat i køllen, hvis ikke vi gør det helt rigtigt. Så måden, at jeg får det her slag til at fungere på, det er ved at tænke på det som bunkerslag. Det er bunden af jernet her, der er vigtigt. Som du kan se her op til det venstre her, så er det vigtigt, at det er bunden af jernet, som kommer ned og hopper i jorden, at det ikke er spidsen, der kommer i. Hvis spidsen kommer i, så griber græsset omkring den, og så kan vi ikke hive den igennem græsset. Så når jeg stiller mig op i min opstilling, så er det mit helt store mål, det er at få min køl til at glide i græsset. Det gør jeg ved at tage bolden en lille smule frem i opstillingen. En bold til venstre for midten. Jeg drejer kølhovedet en lille smule åbent, altså ud til højre. Og så er jeg skabt til at stå lodret. Herfor så drejer det sig om at lave en stor bevægelse uden for mig håndled. Og holde kølhovedet i den her åben position. Og det der nok er nøglen til det slag her, det er at vi kommer ned og får kontakt i overfladen. Vi skal ikke være bange for at slå køllen ned i jorden og bruge bouncen. Det er det, der sikrer os, at den glider igennem græsset og kommer ensartet ud hver gang. Det vil se sådan her ud. Så er jeg tilbage på green og har en god chance for at redde min par. God træning.